Good morning, Vietnam! Og det er jo sådan lidt åndssvagt, at jeg siger godmorgen, fordi i princippet, så kan du jo se det her på alle døgnets tidspunkter, og lige da jeg siger det, der slår det mig bare, hvor mange gange jeg i virkeligheden har sagt det. Jeg har sgu en god nyhed at dele med dig. Jeg har fået arbejde. Det har simpelthen forholdt sig sådan, at miraklet, det skete jo. Det som jeg sådan var begyndt at blive en lille smule panikken over og tænkte, det kommer ikke til at gå det her. Dagpengeretten frafalder, jeg mister alle mine indtægtsmuligheder, jeg dør. Nej. For et par uger siden så ringede der en rigtig sød kvinde fra et rekrutteringsbureau og spurgte, om jeg ikke lige ville komme til en samtale, fordi hun havde siddet og hun havde fået mit CV udleveret fra Jobnet, at der var lige der kunne være, der var et potentielt match der. Og jeg kommer ud, og vi snakker lidt omkring det, og synes egentlig, at det lyder ret interessant. Det er et kundeservicejob. Jeg varetager kundekontakten. Helt specifikt noget kundekontakt. Klassiske, du har et problem, du ringer ind, jeg løser det problem for dig mellem virksomheden og dig. Ikke? Får en samtale med dem relativt hurtigt, fordi de er åbenbart presset og skulle have ansat i går. Sådan er det jo nogle gange. Og jeg kommer ud til dem og synes faktisk, at det hele lyder rigtig, rigtig fint. Så et par dage efter bliver jeg ringet op af den leder, som jeg har nu, og hun spørger om, jeg har lyst til at starte mandag. Og det har jeg selvfølgelig, så yes, det er pisse, pisse fedt. Jeg føler virkelig, at det er rart at få noget at rive i igen. Jeg kunne godt mærke, at jeg begyndte at stresse en lille bitte smule over ikke sådan at have. Det er selvfølgelig dejligt med al fritiden. Det er dejligt, at man bare kan lave det, man bare har lyst til at lave. Men det, at man ikke var forventet på et bestemt tidspunkt, kunne også nogle gange være svært. Fordi hvorfor skulle man tage sig sammen til at lave noget i morgen, når man også kan lave det i overmorgen? Kan du følge mig? Så nu har jeg kun været i gang i halvanden uge. Spørg mig måske om en måned. Men lige nu, så synes jeg faktisk, det er meget rart at vide, at jamen, 8-16 i hvert fald, der er vi på kontoret, og det er det, jeg skal, og det er det, jeg skal forholde mig til at koncentrere mig om, og der er nogle arbejdsopgaver. Og som sagt, det er anden uge, vi kører på nu, og jeg synes, jeg er kommet rigtig, rigtig godt fra land. Lige nu, når man er nyt sted, så ved jeg ikke, om du har det på samme måde som jeg, men jeg har det i hvert fald sådan, at jeg føler, at jeg har totalt styr på det, og så kan det bare flippe til, at så har jeg overhovedet ikke styr på det. Og så kan jeg nogle gange føle, at jeg sådan, det ved jeg godt, hvordan man gør. Og så klip til, jeg aner overhovedet ikke, hvordan jeg gør. Men det er jo helt naturligt. Sådan er det jo at være ny. Man skal lige ind i det. Heldigvis så er det rigtig, rigtig, rigtig søde kolleger. Og meget forstående kolleger. Det er også et forholdsvis nyt team omkring det her, så alle har fuld forståelse for, at man kan ikke vide alt, og man er nødt til lige at spørge igen. Og så er de heldigvis søde til at svare, og så videre. Så ja, klokken er 7:21, jeg skal møde klokken 8, og vi skal lige krydse en af indfaldsvejene til Aarhus, som jo er proppet på det her tidspunkt. Så det er altid spændende, hvornår jeg dukker op. Og så skal der lige gå 8 timer, eller 7,5 jo. Og så har jeg faktisk et lille eventyr, jeg godt vil tage dig med ud på. Det er egentlig hele essensen i, at jeg gerne vil lave den her vlog her. Men det kan jeg fortælle dig mere om senere. Nu har jeg jo altså
Jeg har brumbassen til at brokke mig over trafikken og de trafikale ting. Men jeg må bare lige sige, Randersvej i hængslet, hvor man hængsler til denne her Skyby-rundkørsel der går ned på Paludan Møllersvej, eller du følger Randersvej indad mod byen, er simpelthen jammerlig. To spor kommer fra motorvejen fra Djursland, to spor kommer fra motorvejen fra E45 og skal merge sammen. Og folk kan bare overhovedet ikke finde ud af at skifte de to spor. Altså de to spor, du kommer kørende i fra motorvejen, fra Djurslands motorvejen, så er der to spor fra de andre, så kører de sammen til fire, og hvis du skal videre på Randersvej, så skal du ligge i de to yderste spor, og hvis du skal ned til Skyby rundkørslen, så skal du to inderste spor. Og de insisterer bare, altså folk insisterer bare på at holde den bane, som de skal bruge videre frem, i stedet for lige at få flettet ind og få lagt sig korrekt, sådan at alle de ligesom kan vælge deres spor til sammenflætning, og så efter sammenflætningen begynde med det der med, at så er det nemmere at ligge ud i yderste spor. Men nej, om en kilometer, så skal jeg jo rundt i anden spor i rundkørslen. Så derfor, så ligger jeg mig nu i det, der er det midterste spor, som en gang på et eller andet tidspunkt bliver til det venstre spor. Ej, men altså for satan. Du bliver alligevel til en brumbasblok. Eller brumbasbrok. Nej, det jeg gerne vil sige her til morgen, til dig, kære CEO, det er at huske at holde til højre. Brug for at nulstille sin hjerne, og det skal vi til nu. Så vi tager til Skanderborg, og grunden til, at vi er taget til Skanderborg, er fordi, at jeg faktisk var inde og se en artikel på telefonen omkring, at der er sådan nogle grønne alger i vandet hernede. Man kan godt lige ane det lidt. Man kan se det på kameraet, men man kan i hvert fald godt lige ane det med det blotte øje. Og så prøv lige at se den her bygning her. Der er altså et eller andet ved den. Er vi ikke enige i det? Jeg har pakket bilen sådan med lidt af hvert, fordi det er virkelig dejligt bare at komme ud og lave noget sådan nogenlunde analogt. Noget, hvor det ikke er inde i en computerskærm, men stadigvæk med lidt teknik, så kameraerne er pakket. Og vi skal lege lidt udover vi skal selvfølgelig lege med dronen. Så kunne jeg også godt tænke mig at prøve at lave noget B-roll med denne her, med sådan en 135. Stop da af med det dyre. Med en 135 prime linse på, for ligesom at lave noget fedt med den. Men det må vi lige se. Vi må lige se, hvad det bliver til. Jeg tror i hvert fald godt lige, at jeg kunne nå at stille op til, at man lige kunne få et skud af den regnbue der, i hvert fald ligesom det første. Klart, lige når man får stillet op, så forsvinder den regnbue. Men ja, sådan er det jo. Regnvejrsskyerne lige går videre, heldigvis.
tingene ned her, fordi jeg tror bare, vi pakker let, og så går vi bare lige så stille ned i parken med dronen her. Og så det her kamera. Så behøver vi ikke mere. Så kan vi lukke bilen af. Jeg har to steder, jeg godt vil hen til i Skanderborg. Det ene sted for at dokumentere de her grønne alger, som jeg har snakket rigtig, rigtig meget om nu, uden at vise dig en skid af det. Og det andet, det er, hvad hedder det, det er simpelthen bare for at fange lidt efterår. Og jeg kan godt lide at tænke i batterier. Jeg har cirka 22 minutter per batteri, fordi så kan jeg også holde styr på det, og så kan jeg også sørge for, at jeg får nok materiale med hjem. Så jeg inddeler det altid, sådan forsøger at planlægge det op i hovedet, inden at jeg starter med at flyve rundt og fotografere. 20 minutter per batteri. Jeg har 3 gange 20 minutter. Så det første batteri, det går til rekognoscering, og så går det til en masse video. Og så næste batteri, det bliver så stille billeder, normalvis vertikalt. Og så til sidst, så tager jeg billeder, eller undskyld, horisontalt. Og til sidst, så tager jeg billeder vertikalt til Instagram og så videre, og mobiltelefon, og hvad der nu passer der. Right, jeg tror, jeg sætter op herover. Der kan jeg sådan set sidde og se ud over det hele, og ikke genere nogen. Denne her 25 år i dag, tror jeg. Jeg var ikke sådan, det levede ikke sådan helt op til mine forventninger i dag med fodboldbanen ud i skoven. Men jeg ved på den anden side heller ikke helt, hvad jeg havde forventet. Jeg tror måske, jeg havde forventet, at der var lidt mere... at der var lidt mere gult bladet. Så jeg tror lige, jeg skal give den... jeg tror lige, jeg skal trække den lidt endnu. Det kommer til at spille 100. Nu vil jeg ud og lege med mit spejlerflex. Det er ikke så meget video, jeg får lavet på det. Så det vil jeg lige ud og lege lidt med. Og så vil jeg have en kop kaffe. Jeg er nemlig ved at være kaffetørstig. Thank you.
Jeg er virkelig, virkelig glad for den der lampe der. Jeg tror, den er ved at løbe tør for gas. Det var virkelig rigtig, rigtig godt køb. Jeg besluttede mig for, at jeg ville købe den. Jeg har kigget på den længe. Og jeg besluttede mig for, at jeg ville købe den, hvis jeg fik et job. Ja, den er ved at løbe tør for gas. Den er fra Camping Moon. Og det er den der selve gasbrænderen der. Og så køber man den her lille gasstemmer. Godt, at jeg lige skulle prøve at lave en video, hvor jeg viste sådan lidt mere indgående, hvordan den fungerer. Det bliver en lille bitte smule svært her, her i mørket. Man kan jo stort set ikke se mig. Men det passer fint. Nu kan den lige stå og køle af, og så kan jeg få pakket sammen. Klokken den er ved at være 8, og mørket er det faldt på. Jeg har lige siddet her og drukket en kop kaffe. Jeg er virkelig også blevet glad for de her drip bags, jeg har købt. Jeg eftersøgte jo at finde en eller anden løsning på at lave kaffe, som ikke sviner så meget, så man ikke har så meget oprytning, når man er færdig. Og man hælder simpelthen bare kaffen ned dem her og stiller den der dimmer der, den stiller du ned i kaffen, og så drypper den af, og så har du sådan set kun den, du bare skal smide ud. Nu skal jeg bare lige finde ud af, at du ser det rigtigt, fordi det bliver ret stærkt, det kaffe der. Men pisse fedt. Og jeg synes, det bliver nogle fede dronebilleder, og jeg glæder mig til at få dem redigeret og få dem lagt ud, og jeg håber også, du nød dem her i videoen. Og med det, så tror jeg altså, jeg vil pakke sammen. Kort status. Var det værd at slæbe alt det her udstyr med ned til søen for at lige lave det her? Ja, det var det. Var det tiltrængt at lige komme væk fra computer og alt ballade, bare for at sidde i fuldstændig ro og kigge ud over søen her? Det var det bestemt også. Og du var med, og det var jeg glad for. Vi ses en anden god gang. Ha' det godt.